Jeg sidder her i Københavns Lufthavn på P19, parkeringspladsen. Den er jo fuldstændig tom, som vi kan se. Nu glæder mig til, at parkeringspladsen her den fylder op med biler, og så glæder mig til at se, hvordan det er at gøre det for anden gang. Det var en meget speciel oplevelse første gang. Det er da bare fantastisk, det kan lade sig gøre. Alternativet er jo ingenting. Det er meget rart, når man er til det her, at man ikke står i sådan nogle klaustrofobiske flokke. Så kan vi have vores egen lille fest. Og vi kan selv skrue op for lyden. Og mor og far kommer med, og vi smiler og synes, det er... Det er en dejlig oplevelse. Jeg synes, det er dejligt med den her social distancing, og den får mig virkelig til udnyttelse ved at kun at være med sin nærmeste. København er en af 5 byer. De andre byer, vi kommer forbi, er Odense, Aalborg, Herning og Aarhus. På de her drive-in-koncerter er der sådan en Zoom-konference, som alle biler kan joine. Under koncerten kan vi jo være med sammen med Mads og måske interagere med ham. Så efter nogle numre begyndte jeg at snakke med folk i bilerne, og det var sindssygt hyggeligt. Baby, you are flawless. When you're on the floor, you stole my heart. You must be some kind of criminal. Girl, you break the law. It makes me want you more. You got me feeling something different. I know I'm yours. Know I'm yours. Nå, men det ligger så dybt på ens ryggrad, hvordan man spiller koncerter, så er det syret at stå og spille en helt ny koncertform. Nu kan jeg sådan godt tænke mig at høre, om man kan dytte i takt. Der blev dyttet meget og vinket meget, og det var nogle hyggelige snakke, jeg havde med mit publikum. Det er da meget fed måde at gå til koncert på. Så tak for, at I gør det og er kreativ. Det er jo også det, den her coronatid kan, at man er nødt til at være kreativ. Så jeg er super glad og glæder mig til at gøre det igen. Det er skide hyggeligt. Du kan tage dig som øjensvag, uden der er nogen, der dømmer dig. Det her, det er awesome.